I Danmark har man indført kameraer med ansigtsgenkendelse mange steder. I Kina har de indført kameraer med ansigtsgenkendelse overalt, og de har indført et offentligt pointsystem. Et socialt kreditsystem, hvor de rigtige meninger bliver belønnet af staten som pluspoint. Men har du de forkerte meninger, bliver du straffet med minuspoint. En dårlig score kan betyde, at man ikke har adgang til at flyve, køre med højhastighedstog, og man kan få problemer med at finde et job eller en partner. Er man derimod en god samfundsborger, som donerer blod, arbejder frivilligt eller donerer penge til velgørenhed, får man pluspoint på kontoen. Det fik mig til at tænke på George Orwells bog 1984 og Aldous Huxleys bog Fagre nye verden. Samfundet i 1984 er den åbenlyse totalitære kontrol og overvågning. I Fagre nye verden omfavner folk sin egen fængsling og er tilfredse, fordi de ikke er klar over, at de ikke er frie. I Kina synes begge dele at eksistere, side om side. Der er undertrykte mennesker, der slet ikke kan bevæge sig nogen steder, mens andre er lovlydige borgere, som er tilsyneladende tilfredse med det nye sociale kreditsystem. De tjener magten med glæde uden protester, mens andre er undertrykte. Kan de ikke længere kende forskel på godt og ondt, på frihed og ufrihed? Og vil vi i Danmark umærkeligt ende op som kineserne med tiden? Er vi der så småt uden at vide det? Er de lovlydige borgere de, der faktisk muliggør tyranniet ved ikke at protestere? Det er selvfølgelig sådan, at hvis du ikke protesterer, så bliver du medvirkende til tyranniet. Anderledes skal det jo ikke være. Altså, jeg er helt enig i, at den udvikling, der er i gang i Kina, blandt andet med ansigtsgenkendende kameraer og andet, det er en frø, det er på vejen til Fagre nye verden. Ikke? Det er på vejen til et samfund, hvor man fuldstændig kan kontrollere befolkningen. Jeg ved nøjagtigt, hvem der var hvor, og måske også i et vist omfang hvorfor. Man kan jo selvfølgelig kun håbe, at det ikke kommer til at brede sig til os, men politiet vil komme og sige, at det ville være sådan et godt våben for os. Det er rigtig vigtigt for os. Jeg tror, vi kunne komme langt, hvis vi havde det våben. Og, som sagt, almindelige, fredelige borgere har jo intet at frygte ved det. Der er jo ikke nogen grund til, at de skulle være kede af, at man vidste, at de havde været et bestemt sted på et bestemt tidspunkt. Hvorimod vi har mulighed for at afsløre en masse kriminalitet, som vi i dag ikke kan klare. Så noget skal der nok komme. Det føler jeg mig ret overbevist om, fordi når teknikken findes, og man kan se, at den kan bruges til et eller andet, så vil den også blive brugt. Jamen det er klart, at hvis folk vender sig til, at der er altså restriktioner, det må man bare finde sig i, så kan man komme ud i en situation, hvor de ligefrem bekæmper dem, der vil gøre noget ved restriktionerne. Ikke? Jeg tror allerede, at nogle mennesker føler sådan. Og derfor vil vende sig imod dem, der forsøger at gøre oprør og forsøger at gøre noget ved ufriheden. Ikke? Fordi man vil sige, jamen nej, jeg er godt tilfreds med det, som det er. Tingene fungerer, og jeg er stolt ved at tænke på, at jeg gør alt, hvad regeringen siger, jeg skal. Det giver mit liv mening, og det giver mit liv en stolthed. Og det er klart, at hvis det sker, og alt for mange mennesker får den opfattelse af meningen med deres liv, om jeg så må sige, så bliver det meget svært at få ændret forholdene. Så skal man jo ikke alene op imod statsmagten, men man skal også op imod den der træge følgen dem fra borgernes side. Og det er jo allerede ved at være der. Det synes jeg, man kan allerede nu se, der er folk, egentlig mennesker, man møder, som ikke er til at tale med, som siger, jamen jeg har dannet mig min opfattelse, og jeg ved, hvad jeg vil, og det jeg vil, det er at være en god borger, så på den måde, jeg følger regeringen. Vi har ikke nogen bestemmelse om, at hvis hvis regeringen handler i modstrid med folkets interesser, så er det folkets pligt at omstyrte sådan en regering. Sådan en bestemmelse har vi ikke i den danske lovgivning, men jeg mener ikke, det vil hjælpe ret meget, fordi regeringen har jo folket med sig. Altså, eller i hvert fald politikerne med sig. Der er politisk flertal for de ting, der bliver besluttet.
så jeg ved ikke rigtig, hvordan folket, eller hvem folket skulle være, der rejste sig imod det der, fordi det er jo fuldstændig... Folk er jo nærmest apatiske og siger, nå ja, men det er jo nok også nødvendigt, for det skal vi jo bruge til terrorbekæmpelse, og det har vi brug for. Eller, det er selvfølgelig ikke særlig godt, men det er vi altså nødt til, fordi vi står over for disse ubehagelige problemer. Den amerikanske uafhængighedserklæring, den ikke bare tillader et oprør, den gør jo oprør til en forpligtelse. Det er jo en meget, meget radikal bestemmelse, der står i den amerikanske uafhængighedserklæring og forfatning der, at man nærmest har pligt til oprør, hvis ledelsen, præsidenten, hvad det nu er, ikke arbejder i befolkningens interesse. Men det er interessant at se, at fordi de selv havde stået i den der situation, at de var nødt til at gøre oprør, så har de forståelse for, at det kan også ske i fremtiden. Så sætter de det ligefrem ind i uafhængighedserklæringen, at det har man pligt til. Sådan noget har vi ikke i Danmark. Når man nu bruger skrækbilleder som Kina, og siger, at i Kina der er der altså en ensretning og en hos mange stor indifference over for den ensretning. Og vi er på vej derhen selv, og vi risikerer at have det lige så slemt. Så er det godt, mener jeg, at vi har den slags skrækbilleder. Jeg ved ikke, hvor sande de i enhver henseende er, men vi har dem. Og derfor er det vigtigt, at vi inddrager det i debatten, så der i det mindste er nogle mennesker, der kan sige, nej, så slemt har vi det ikke her, og vi skal heller ikke have det så slemt her. De to største mørke fremtidsvisioner var George Orwells 1984 og Aldous Huxleys Fagre nye verden. Men hvem havde ret? Ville vi, som i 1984, blive domineret af en overvågning og en politistat, der bruger rå og voldelige former for kontrol? Eller ville vi, som i Fagre nye verden, blive distraheret af underholdning og ny teknologi, forført af ødselt forbrug, så vi ikke indså, at vi omfavnede vores egen undertrykkelse? Fagre nye verden advarede om en verden, hvor ingen var interesseret i at læse bøger. 1984 advarede om en verden, hvor læsning blev forbudt. Fagre nye verden advarede om en kultur distraheret af hjernedød underholdning. 1984 advarede om en tilstand af permanent krig og frygt. Fagre nye verden advarede om en tilstand, hvor en befolkning, optaget af trivielt samtaler og sladder, ikke længere brød sig om sandhed eller information. 1984 advarede om en tilstand, hvor hver samtale og tanke blev overvåget, og uenighed blev brutalt straffet. Fagre nye verden så os forført til underkastelse. 1984 så os skræmte til underkastelse. Men er Fagre nye verden blot optakten til 1984? Fagre nye verden beskrev den proces, hvormed vi ville være medskyldige i vores eget slaveri. 1984 beskrev slaveriet. Nogle siger, at både Orwell og Huxley havde ret, at Fagre nye verden beskrev den første fase af vores slaveri. 1984 beskrev den anden. Vi bevæger os fra et samfund, hvor vi er dygtigt manipuleret af løgne og illusioner, til et, hvor vi er åbenlyst kontrolleret. I så fald vil mennesker vågne op i tide.